Nu skal vi tjekke mailboksen til lokalafdeling Amager. Så jeg har skrevet i URL'en mail.kbhff.dk, og så skriver jeg Amager som bruger og kodeord. Så er vi kommet ind på mailboksen, og her kan vi se, at der er en række ulæste mail, og der er en række læste mail. De læste mail er dem, der er grå, så står under alt andet. Vi kan også se, at der er nogle labels på, og de har forskellige navne. For eksempel rød er butiksgruppen, og grøn er kommunikationsgruppen. Og udover at have kun kommunikation som label, så har kommunikationsgruppen også medlemsadministration for eksempel. Og når jeg tjekker mail, så kigger jeg først på, om der er nogen, der ikke har fået nogen label på. Der er for eksempel den øverste der. Jeg læser den igennem, og så kan jeg sætte den rigtige label på. Og ja, label kan man først vælge efter, at man har trykket på en mail. Vi kan starte med den nederste. Når jeg har åbnet for mailen, så er det muligt at vælge etiketter. Og nu har denne fået etiketten medlemsadministration. Så når jeg laver medlemsadministration, så er det dem, jeg kigger efter. Man kan også lave nye etiketter, men det er meget sjældent, der har været behov for. Hvis det er en mail, som jeg for eksempel har kigget på, og som jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre med, det kunne være den første, og jeg ikke ved heller, hvilken label jeg skulle sætte på, så kan jeg vælge at sige, at den skal være sat som ulæst. Marker som ulæst. Det vil sige, så kan en anden kigge på den. Nu står den lige her, men den kommer op igen i den her afdeling, når vinduet bliver opdateret igen. Når jeg er færdig med en mail, det kunne være, jeg kigger på medlemsadministration, og jeg har ordnet det, som skal gøres med den, så kan jeg trykke arkiver, og det betyder, at den bliver lagt i en fælles, i et arkiv for hele mailen, og så er den ikke synlig fra denne her side mere, men man kan stadigvæk finde den ude her i siden, hvis man vælger flere, og vælger alle e-mails. Og man kan selvfølgelig også stadigvæk søge på den heroppe. Men alle de mails, der står hernede, de er altså ikke blevet arkiveret, og det betyder, at der er et eller andet, der skal enten handles på, eller nogen, der skal orienteres om det. Så tager man selv beslutningen for, at den skal arkiveres, når den slut? Det er noget, man kan vurdere selv, ja. Og hvis jeg har arkiveret en mail, og det har været en eller anden korrespondance, og så den, vi har korresponderet med, så skriver tilbage, så vil mailen igen komme her under udlæste. Så det er ikke sådan, at hvis du først har arkiveret den, at man ikke vil kunne se fremtidige svar. Den kommer frem igen under udlæste så. Og så må man så arkivere den igen, hvis man er færdig med det. Ja, det tror jeg var det. Hvor tit gør du det? Er det en gang om ugen? At tjekke mailen, ja, altså gerne 2, måske 3 gange om ugen. Men altid i forbindelse med medlemsadministration, så gør det. Så kigger jeg altid lige, om det er noget. Det betyder ikke, at jeg sidder og læser samtlige mails, og de fleste her er jo til butiksgruppen. Det kan jo være interessant lige at læse noget igennem, hvis man synes, det lyder spændende, eller bare forholde sig orienteret. Men
først og fremmest lige at se, er der nogen, jeg skal sætte noget label på. Og er der nogle mails hernede, for eksempel er der en, ja, nu er den kommet hernede, fordi jeg har kigget på den, men hvis der er nogen med medlemsadministration eller kommunikationsgruppen hernede, så prøver jeg altid at tage dem, fordi det er jo vores, da jeg sidder i kommunikationsgruppen. Og så kan jeg logge ud igen heroppe.